Vikingetiden og middelalderen foregår fra år 800 til 1500. Danmark blev et kongerige i 900-tallet på grund af Harald Blåtand og kristendommen erstattede hedenskaben. Magten var hos kirken og kongen i middelalderen. Den katolske kirke havde den religiøse magt og bestemte over for menneskets åndelige liv og vej til at blive frelst. I starten af perioden har kirken en slags monopol på skrifterne, da de er de eneste, der kan læse og skrive sproget latin. Som modsvar til det lavede de ikke-kirkelige skriftsproget kaldedroner. I årene 800 til 1500 skete der en række mærkværdige ændringer i det danske samfund, såsom kongemagten blev gevaldigt styrket i form af Valdemar den Første opførte en række borge rundt om i Danmark. Med det havde han 2 hovedmål: at sikre sig bedre mod ydre fjender og vise sin magt og storhed over for meget ambitiøse stormænd i Danmark. En stor del af de danske indbyggere i denne periode fik status som fæstebønder, underlagt disse ambitiøse herremænd, som havde magt alt efter hvor mange fæstebønder, som betalte fæsteafgift, de havde under sig. Vi har sammenlignet denne sang med den tekst, som vi har fået udleveret, og vi har fundet frem til, at sangens troværdighed ikke er særlig stor, da den er lavet mere som underholdning end som information. Herefter har vi sammenlignet sangen med Ebbe Skammelsen, og der kunne godt sættes nogle lighedstegn i form af de æreskodexer, der er, hvis man forræder sin allierede. I vikingetiden skete der det, at Danmark samles til et rige, og de første konger sætter sig i spidsen for samfundet. I starten af vikingetiden blev det første Dannevirke bygget, og det var kun en meget mægtig stormand eller konge, der kunne organisere bygningsværker. Da vikingetiden slutter i midten af 1000-tallet, begynder den kristne middelalder med dens anderledes samfundsforhold og religiøsitet. Ordet viking blev brugt både i vikingetiden og længe før, og betød dengang søkriger, sørøver og hærfærd. Siden forsvandt det fra det danske sprog, men kom via det islandske sagaer ind igen i 1800-tallet, og blev valgt til at betegne denne tidsperiode. Det, som især definerede vikingetiden, var de store togter, der udgik fra de nuværende skandinaviske lande, Danmark, Sverige og Norge. Perioden danner overgang mellem de såkaldte forhistoriske tiderne, middelalderen. I den første del af denne periode er der en række lokale stormænd og høvdinger, som sætter sig sammen. De vælger en overhøvding, det som vi i dag kalder for en konge. Mange af disse stormænd og høvdinger var meget rige. Dette kan ses ud fra de gravfund, man har fundet i disse menneskers grave. Man har fundet en masse våben i form af sværd, hvilket har kunne betyde, at de var krigere eller skulle forsvare det område, som de herskede over. Men denne sikkerhed var ikke gratis. Bønder, håndværkere og handlende betalte dyrt ved hjælp af naturalier. Disse kunne være arbejdskræfter. Dette kan man se på som et slags skattebetaling, som senere kommer til at betyde meget for Danmarks fremtidige økonomi.